Hvilken kanel skal du bruge? Hvilken er den sundeste? Det fortæller jeg i den her video. Det er den her, du skal bruge af kanel. Det er ægte kanel Ceylon, og det er det sundeste. Og det er fastvaret nede i helsemin. Der står bare Ceylon kanelpulver. Det er sådan, det skal stå, når det er, at du skal finde det rette. Og grunden til, at du skal bruge Ceylon ægte kanel, det er fordi, at almindelig cassia kanel, det er leverskadende. Så derfor skal du bruge kanel Ceylon. Det er vigtigt, at du gør det. Jeg smider et link nedenfor, hvor du kan købe den. Eller så kan du hoppe ind i Helsemin og købe den der. Den koster kun 69 kroner. Du bør bare bruge det i hvert fald, hvis der du skal lave risengrød, eller hvis du skal lave noget mad, eller noget, hvor du bruger kanel, så skal du så bruge kanelsejderen. Hvis du gerne vil se flere af mine videoer, så abonner gerne på kanalen for at se mine daglige videoer. Og læs mere ind på ninasjellingsunivers.dk eller find mere information omkring kemifri produkter her på kanalen og også på hjemmesiden. Vi ses i den næste video.